så sidder jeg her med en meget stor gipsmodel, og det er en gipsmodel, som er taget inde fra cartouchen i Bredgade, som er over indgangsportalen til Designmuseum Danmark. Den skal nyhugges, og der er blevet gjort det, at på den, der sidder derinde, har stukkatøren taget en gipsafstøbning, lavet en positiv gipsafstøbning, og så er der nogle dygtige billedhuggere, som har opmodelleret, og så er den efterfølgende blevet afstøbt af stukkatøren igen. Og så sidder jeg nu her med den rekonstruerede model. Og den skal nyhugges i en obernkirchen sandsten. Den består af 7 dele, og den skal hugges med en præcision på millimeter. Og det første jeg gør, når jeg får sådan en opgave, det er at lægge den op, nivellere det i forhold til gulvet, lægge alle gipserne op, så det passer i forhold til hinanden. Og så er det vigtigt, fordi tit er de tilbagehugget her på fladerne. Og de er sådan ligesom ujævne i forhold til selve, eller hvad hedder det, ikke i samme niveau i forhold til facaden. Så det jeg gør, det er at lægge den op, nivellere den, få den til at passe så præcis som muligt, sådan som alt hvad man arbejder med inden for restaureringer, som er gammelt, det er som regel ret skævt. Og så har jeg tegnet de nye fuger ind, og lavet nogle opmålinger meget præcist i forhold til, hvor de enkelte sten er i forhold til hinanden og i forhold til selve facaden, som er derinde. Og når jeg er færdig med det, så skiller jeg gipsen ad, og så kommer den ikke til at blive sat sammen igen. Det, der kommer til at blive sat sammen, det er så de enkelte sten, jeg hugger. Så det er det, der er projektet, og jeg glæder mig til, at I kan følge med i det.